Her har vi en brunstokket rørhat. Jeg skal prøve at grave den op her. Se en fin svamp her. Frugtlegeme med gule rørmundinger. I alle aldre, både ved den unge og den gamle svamp, er rørmundingerne gule. Og en sådan ret ensartet brun stok, sådan lidt marmoreret måske, men helt uden nettegninger og andet. Og også helt uden røde farver. Hvis man så sætter fingeren på de gule rørmundinger, så bliver de blå hurtigt. Se, hvordan de skifter farve her. Så har frugtlegeme her en meget brun hat, som kan være en lille smule klistret. Den kan også i nogle tilstande være næsten vaskeskinsagtig, sådan tør og lidt filtet, men i vådt vejr, der bliver den klistret. Brunstokket rørhat, en udmærket spisesvamp, ikke på højde med Karl Johannerne og indigo-rørhattene, men absolut brugbar som spisesvamp. Den findes helt overvejende i nåleskove,